Når spindelvævene blomstrer næste gang, vil du se denne hånd skabe en menneskefugl, som lokker med sin sang og dræber den, der kommer ned. Og tror du noget som bare hænder? Nu er ulvene forsvundet. En bjergmand stables op i din stue. En figur med kvindebryster hænger spejle på din dør og dræber den, der kommer nær. Og tror du er noget som bare hænder. Når spindelvævene blomstrer næste gang, klædes du i fosterkåbe fra gravenes menneskehuler, viskes om din sjæl og dræber den, der kommer ned. Og tror du er noget som bare hænder.